Velkommen til denne julegudstjeneste. Nu er det juleaften den 24. december 2020. Og fra kirken og sognet sender vi i dag denne julegudstjeneste. En online version, som forhåbentlig finder gavn og glæde hos jer, der ser med lige nu. Normalt er Vækkerløse Kirke proppet sådan en dag som i dag. Men sådan bliver det ikke i år. For det kan vi ikke, det må vi ikke, og det bør vi heller ikke. Vi skal passe på os selv og hinanden, og vi skal følge restriktioner og begrænsninger. Og derfor sidder nogle af jer derhjemme i dag i stedet for. Og heldigvis så kan kirkegangen klares på denne måde. Denne julegudstjeneste er næsten som de gudstjenester, vi har i kirken. Det er nogle af de samme salmer, det er den samme prædiken og det samme personale. Samtidig så er denne gudstjeneste lige nu og her optaget uden menighed. Det er dig, der ser med, der er menigheden. Og derfor håber vi i kirken og jeg, at du vil sætte dig godt til rette, eller ligge dig godt til rette, hvis du ligger i din seng, nyde julestemningen og synge med på to af julens smukke salmer. Og det er netop det, vi skal nu. Vi begynder med salmen, "Det kimer nu til julefest". Thank you.
Søn og Helligånd. Vi takker og priser dig, fordi vi er en del af din glædesby. Du som er himlens konge, fredens herre og evighedens fyrste. Amen. Jeg vil nu læse evangelieteksten til i dag, til juleaften, juleevangeliet. Sådan som det står, og som vi kender det, fra Lukas evangeliet kapitel 2, vers 1-14. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien, og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazareth i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Det var i nat, det skete. For 2020 år siden, at en stjerne uden lige kunne ses vidt omkring. Den store stjerne med et helt særligt skær, et helt særligt lys og en helt særlig betydning. Det var julenat, en nat som alle andre, og samtidig en nat, der ikke var som alle andre. Dengang var det en stille nat, en hellig nat, en nat, hvor de fleste lå og sov, men nogle få var vågne. De så stjernen og begav sig ud på en vandring. En vandring, der skulle føre dem til det sted lige under stjernen, hvor verdens frelser var født. Julemiraklet. Et barn er født i Bethlehem. Og til stallen med Jesusbarnet, der lå i en krybbe, og Maria og Josef, kom hyrderne og de tre vise mænd. De kom til Bethlehem, fordi de vidste, at en konge var født. De vidste, at en frelser var givet os alle. Normalt så ville den slags begivenheder ellers give et stort postyr. For tænk godt i dag, når der fødes en tronarving. Så er der breaking news. Så er der helikopterfotografer i luften og blitz på den lille, nybagte familie Agnes. Det går aldrig stille for sig. Men dengang i Bethlehem, dengang for 2020 år siden, var det helt anderledes. I dag har vi mange juletraditioner. Mange traditioner, som bliver givet videre gennem generationer. Traditioner, som måske med tiden får et nyt udtryk, men som stadig er der. Og som stadig er det, der gør julen til vores jul. Rør blot ikke ved min gamle jul. Nej, vi ønsker julen, som vi kender den. For det er godt, og det er trygt.
Sådan har jeg det også selv. Og selvom julens traditioner også i min familie har ændret form på en måde, særligt efter mine bedsteforældre ikke lever mere, så er traditionerne, juletraditionerne, stadig med mig og min familie, og de er en del af vores juletraditioner. For stafetten blev givet videre, og vi andre har taget over. Og derfor lever traditionerne i bedste velgående. Det er julestemning, det er julehygge, det er den rigtige, glædelige jul. For 2020 år siden var der ingen traditioner. Julenat i Bethlehem var noget helt nyt. Barnet i krybben var en helt ny begyndelse. En begyndelse, der har betydning for vores liv, for dit liv og for mit liv. Det var den stille nat, den hellige nat. Det var natten med få mennesker i stallen, der samledes for at hylde verdens frelser. Normalt er juleaften altid den dag, hvor kirken er propfyldt. Det er den dag, hvor mange glade og forventningsfulde mennesker kommer her til kirken, fordi det netop er en tradition for at høre juleevangeliet og for at synge julesalmerne. Det er bare helt særligt, når vi alle stemmer i, og vi sammen synger det kimer nu til julefest eller glade jul, dejlige jul, hvor man altid kan høre de lyse og flotte barnestemmer, der også stemmer i. Sådan er det desværre ikke i år. Nej, for julen 2020 er markant anderledes end julen sidste år, og julen før, og de mange jul, der er gået forud. Julen er markant anderledes. Men det er stadig jul. Det er jul her i kirken. Det er jul uden for kirken. Det er jul derhjemme. Det er jul hjemme hos jer. Det er jul hos dem, vi ikke kender. Det er jul alle steder. Ja, det er jul i os alle. Det er også jul hos den, der er selvisoleret. Den, der måske er syg. Den ensomme. Den hjemløse. Eller den forladte. Det er også jul hos de, der er bange, bekymrede eller modløse. Det er jul hos de feststemte og glade. Det er jul hos os alle. Julen har bragt velsignet bud, et julebud til os alle. Julen i år, julen 2020, det er nok den jul, der i nyere tid minder mest om julenat for 2020 år siden. Dengang rejste Maria og Josef til Bethlehem, fordi de skulle tælles. I dag der bliver vi også talt, så vi ikke samles for mange. Dengang var der ikke plads til dem nogen steder. De kunne ikke komme ind til nogen og sove, ligesom vi i dag helst ikke skal besøge alt for mange mennesker i øjeblikket. Dengang var det en stille nat, en hellig nat, med få mennesker i stallen, netop som vi også vil være i kirken i dag, og som I er derhjemme. Få personer med god afstand, og efter gældende restriktioner og begrænsninger. Ja, der er ingen tvivl om, at julen i år er anderledes end julen plejer, men det er stadig jul. Og selvom vi indretter os anderledes, ser færre end vi plejer, og mange savner dem, der ikke sidder sammen med dem i dag, så er julens betydning stadig betydningsfuld og stor. Julens bud er en velsignelse for os alle, hvilket nok også er et julebud, som vi særligt i år trænger til at høre. Julen er, at himlen åbner sig. Julen er, at det himmelske også findes her hos os. Julenat sendte Gud sin søn til os mennesker, for at han skal frelse os. Barn Jesus i en krybbe lå, og det lille barn voksede op og fik betydning for os alle.
En betydning, der fortæller os, at uanset hvem vi er, uanset hvad vi gør eller ikke gør, uanset hvordan vi ser ud, om vi er høj eller lav, tyk eller tynd, kvinde eller mand, rig eller fattig, uanset hvad, så er himlen åben for os alle. Vi er altid allerede elsket. Ja, det er en af mine yndlingssætninger. For selvom den rummer få ord, selvom det blot er fem ord, så siger den så ubeskrivelig meget til os alle. Vi er altid allerede elsket. For himlen åbnede sig for os. Lyset er kommet til os. Frelseren er kommet til os. Det er sket. Julen er hos os. Det er den uanset, hvordan vi så gør, hvilke traditioner vi hver især har, og også uanset situationen som nu, hvor vi lever med restriktioner og begrænsninger, og måske selvisolation. Julen er hos os. Den velkendte, gode, gamle jul. Den jul, vi kan sanse, se, smage og dufte. Julen, vi kan mærke helt inde i os selv. Julen er hos os alle. Hos os, der er i kirken, og alle jer, der sidder derhjemme. I ønskes alle sammen en rigtig glædelig jul. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os sammen bede, Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag alle Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Og igen en rigtig glædelig jul til alle sammen. Jeg håber, I vil være med her til sidst, hvor vi synger en anden af julens smukke salmer, nemlig Glade Jul, Dejlige Jul.